Bastian. Hej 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 Bastian. Hi Bastian, I'm Alexander from Rugby. Congratulations. Congratulations. Tillykke. Stort tillykke. Stort tillykke. Stort tillykke. Tillykke med konfirmationen. Håber, du har en god dag. Tillykke med konfirmation, Bastian. Jeg håber, du får en dejlig dag med din familie og nærmeste. Jeg hører, du er midtbanespiller, så jeg satser på, at det er dig, der skal overtage min plads om et par år. Ha' en god dag. Tusind tak for din kompliment i forhold til din mening omkring mine evner som træner. Det skal du have tak for. Tak for støtten. Alt det bedste. Med konfirmation. Vi håber, at du får en rigtig god dag med en masse gode gaver. Og får en god dag med familien og venner. Så det er Martin, der skal sige noget til. Ja, så bare så. Hej Bastian. Stort tillykke med konfirmationen. Håber, du får en rigtig god dag. Det er en hilsen her fra en solbeskinnet Brøndby træning. Glæder mig til at se det dig inde på Brøndby Stadion. Det er en stor dag for dig. Nyd den, og velkommen til det voksne trækker. Alt det bedste i fremtiden, og håber vi ses på Brøndby Stadion. Thank you, love you. Ha' det godt. Bye bye.